To heste til start i denne lørdags prøveløb på Fyns Væddeløbsbane. Efter uheldet for René Kær, så var det Bjørn Jørgensen, der kørte nummer 1, Diakan CR fra start. Galopperer, eller kort efter start, ser vi galoppen her for nummer 2, End Over Dust. Galopperer ikke sådan til at sætte, han sætter rigtig mange meter til Søren Johansson med den tyske eget hest, som er i træning hos Johansson. Alt imens der er det Bjørn Jørgensen med nummer 1, Diakan CR, som er i føring og får lov til at bestemme i roligt tempo. Prøv at se, hvor roligt det også går, den har sat sig i trav nummer 2, End Over Dust. Det betyder, der ikke er det store tempo på det løb her. Jeg kan godt allerede nu løfte sløret for, at ingen af de to heste bliver godkendt. Det var tæt på. Dommerne havde en 25-1 på Diakan CR og 25-2 på End Over Dust, når vi når så langt, men de skulle altså have løbet 25 for at blive godkendt. De første 500 meter gik efter behersket 27,7 på den her nummer 1, Diakan CR. Og som vi kan se, det langt ned til 2 End Over Dust, som Søren Johansson egentlig bare lod trage sig lidt ind og kørte roligt med. Det endte med at være så stort forspring, så vores fotograf nærmest ikke kunne dække de to heste, men gør det faktisk rigtig godt her. Og når vi så kommer et omgang frem, jamen så det jo klart ud med en overlegen Diakan CR, så blev opløbet meget langt for den. Den blev reelt træt og havde ikke nogen fart de sidste 500 meter, og løber stoppet lidt op. Også Bjørn Jørgensen nødt til lige at mane lidt om det her nummer 1, Diakan CR. Men den åbnede de første 1.000 meter og gjorde det på 25,3. Og man lagde meget langt ned til staldkammeraten der, to End Over Dust. Ude på sidste omgang fik han sat lidt skub i den, Bjørn Jørgensen, den her nummer 1, Diakan CR. Begge de to heste i prøveløbet af heste, som trænes af Søren Johansson. Begge to treårige heste. Den første nævnte 1, Diakan CR, altså tyskfødt, mens at End Over Dust naturligvis så er dansk. Over på langsiden forsøgte han at sætte lidt tempo på Bjørn Jørgensen, men nummer 1, Diakan CR, sad sådan herset lidt med hesten det meste af løbet, forsøgte den til at få den til at løbe stærkere. Det var som om den også rendte og bremsede lidt, det vil vi se specielt i opløbet, hvor den ikke rigtig gik fremad. Nummer 1, Diakan CR, så kan vi se, at Søren Johansson fik lidt fart på. Her når vi ser dem med 500 meter tilbage på den, for den forreste, så er det jo ikke nemt at kunne forudse, de nærmest når mølstregen på samme tid de to heste, men om lidt så tager den fart. Jeg begynder allerede nu nummer 1, Diakan CR, mens at der kommer lidt mere fart i nummer 2, End Over Dust. Og nede i opløbet ender det faktisk med, at vi kan se Søren Johansson har visse problemer med at få den til at trække ud til angreb nummer 2, End Over Dust, og altså rent og ikke rigtig vil trække ud her. Vi er jo også godt i gang med at forsøge at drive lidt på nummer 1, Diakan CR, men det er som om den svarer modsat ved bare at stoppe op og synes, det er overstået. Vi kan se, at den tager fuldstændig fart ud af det, nummer 1, Diakan CR, og den går jo nærmest op mod målstregen. Samtidig ser Søren Johansson den nede bagfra, om lidt forsøger han at trække i højre lige og få den ud, nummer 2, End Over Dust, men så render den jo også og bryder lidt, og ikke rigtig vil kunne trækkes ud i banen, akkurat som vi så efter galoppen. Så det ender med, at nummer 1, Diakan CR, bliver noteret for 25-1, den anden på 25-2, men ingen af de to blev godkendt.